hurtigt igen til at høre. Ja, så er det Karambakoret, der vil synge også fire numre. Og nu har vi lige sunget Det dufter lysegrønt, og den er egentlig godt bindeled til nogle af de ting, som vi vil synge. Vi vil nemlig også tage fat på noget af det, som også står i højskolesangbogen, men som vi ikke skal synge som fælles sang i aften. Og en af dem, som vi vil, den vi vil starte med, det er den, der hedder, hvad hedder den nu, Fortabt er jeg stadig. Og det er Stine Pilgaard, der har skrevet den. Og I kender måske den bog, der hedder Meter i sekundet. Der er den sang også en del af det. Og så har I nok set i sin tid alle de her udsendelser med Syng Sammen, og der har I jo mødt Katrine Muff Enevoldsen, og det er hende, der har lavet melodien. Så den synger vi nu. Fortsætter lidt i samme boldgade. Det er sådan, at kirkeviser, det har jo også været meget på tapetet sådan gennem årene, og vi vil synge en kirkevise nu, som er skrevet af Johannes Møllehave, og som er musik af Mogens Helmer Pedersen. Og det er faktisk en morgensang, og så tænker I, nu er vi jo lige på vej i seng næsten, nej. Men det er en fantastisk dejlig, hvor vi på fire vers får en simpelthen en stemning, der gør, at man kan kun være glad og synes, at det er en fantastisk dag, man har i møde.
Og den står også i højskolesangbogen, så hvis I har lyst til at kigge på den, når I kommer hjem. Men denne morgens mulighed hedder sangen. Det er jo også med lidt rytmisk en gang imellem, så nu vil vi synge et kendt Beatles-nummer, som blev skrevet i 1963, From Me to You, og den kender I selvfølgelig. Så tager vi det sidste nummer, som Karambas kor synger. Og Sebastian, han kender I jo alle sammen. Og han har jo lavet mange rigtig gode hits og sange og i det hele taget. Og en af dem, som vi synes er helt fantastisk dejlig, især på den her årstid, det er den, der hedder Vårvise. Så den vil vi synge nu.
Og der